Ja, så er Beatles Morten på banen igen. Og denne gang handler det om anmeldelse af Sgt. Pepper's 50 års jubilæumsbox. Det er forside. Det er simpelthen hyldstret til boksen. Selve boksen, som i alt består af 4 CD'er og en Blu-ray og en DVD. Og den første CD, det er originalen. Altså, det er den originale stereo-version med alle de kendte. Og så er der CD 2, hvor der er forskellige outtakes, blandt andet en alternativ udgave af When I'm 64 og Penny Lane instrumental, og også Sgt. Pepper er en instrumental udgave, og så er der CD3, som jo også er outtakes, og der er Benedict of Mr. Guide en alternativ version af den med speak i starten, og så er der monoudgaven med bonus track af den single, der udkom starten af 67, altså Strawberry Fields Forever og Penny Lane. Og så er der en Blu-ray, hvor der blandt andet er en dokumentar, der hedder The Making of Sgt. Pepper, som blev lavet i 92. Og så er der musikvideoer, altså promofilm, promotionfilm. Og hvis man ikke har en Blu-ray, så findes den også på DVD med samme indhold. Og så er der også en bog, hvor der er billeder, og så historien om Sgt. Pepper, hvordan det blev til. Altså, ja. Og så er der også nogle plakater, og det er blandt andet selveste Sgt. Pepper, det skal være forestilling. Og så er der også den originale cirkusplakat om Benedict for Mr. Guide, som John Lennon fandt i en antikvitetsbutik. Og så er der Sgt. Pepper-plakaten med de 4 biler i Sgt. Pepper-kostymet. Ja, men jeg vil... Den koster en tusse, men det er virkelig, men den er også virkelig god for øregangene. Altså, alle de der alternative versioner, der er, og det er virkelig god for øregangene, så.
og den kan varmt anbefales, så I kan bare, skynde jer at købe den, eller ønske jer den til jul, fordi man får virkelig meget for pengene, og man kan, ja, så det var alt fra Beatles-Morten denne gang. Ja, og håber virkelig, at I kan nyde den, fordi den er virkelig alsidig, så. Det var alt for mig denne gang, og I må have god fornøjelse med den.